Jeg hedder Martin. Jeg er vokset op på en galopbane. Min far var professionel jockey, og efter han holdt op med at ride, var han dommer her på Klampenborg Galopbane. Fra dommertårnet så jeg min store helt triumfere på græsbanen. Det var en hest, der hed Client King. Det var min drøm at få lov til at ride sådan en hest en dag. For et par år siden vendte jeg tilbage til sporten. Jeg er både for tung og for gammel til at blive jockey. Men jeg kunne straks mærke, at jeg bare måtte prøve det her. Nu skal det være. Closer than pages that stick in a book. We're closer than ripples flowing wherever you'll find him, you'll find me. Just look closer than a miser, all the bloodhounds to miser me. Closer than Smart gives to all of LA. Closer than Rick. Det er mandag den 18. august, og jeg er kommet til Odense. Klokken den er 8 om morgenen, og det er en lidt spændende dag i dag, fordi at jeg skal ud og gå min første tur på græs i dag, og det skal jeg sammen med Mark Stott, som jeg var over at ride hos for nogle uger siden. Og han inviterede mig jo allerede dengang, så i dag der tager vi turen. Og så det er jeg rigtig spændt på. Nu kommer de ud med første lot. Næste lot, så skal jeg med ud. Undskyld mit franske, men hold nu kæft, hvor var det sjovt. Det var så første gang på græs. Det blev ikke en decideret græsgalop, fordi vi gik ikke så stærkt. Men det blev til græs på galop. Eller galop på græs. Det blev en god kanter. Og det var simpelthen så sjovt at prøve. De løber også bare anderledes, når det er på græs. Det er ligesom om, at de løber lidt friere, og det var en helt anden fornemmelse at være ude på græsbanen, hvor der bare er noget mere plads. Men det gik så relativt godt, så Mark han spurgte lige efter, om jeg ville ride en hest mere. Så det er godt mærke lidt i kroppen, at vi har været halvanden gang rundt. Men nu står jeg lige her med nogle kanelgifler og refueler lidt, og så gør vi simpelthen bare det samme en gang til. Fordi det skal sandelig da udnyttes, mens jeg er her. Så nu kører vi igen.
Nå, så står vi her. Igen. Det blev... Jeg troede bare, jeg skulle ud og bage. Det var en enkelt omgang, men vi blev inviteret til helt 2 lot på græsset. Hvordan, jeg var lidt nysgerrig efter at høre, hvordan du synes, det gik. Jeg synes jo, det gik meget godt. Du havde da meget godt styr på det. Der var jo ikke så meget, jeg kunne brokke mig. Nu er jeg ikke så meget, jeg kunne se umiddelbart, hvad du lavede og sådan noget, så det er jo lidt sværere, som jeg kan se på filmen, og så gik det jo meget godt. Ja. Det var også mere, hvad du selv føler. Jamen, jeg synes, det gik godt. Altså, det var også nogle heste, kan man sige, som gik sådan rimelig taknemmeligt. Ja, der dem foran, ikke? Altså, de er jo... godt dresseret, hvis jeg selv skal sige det, men... Altså, velopdragende. Men altså, en anden gang er det jo mere, så vi prøver, hvor du er foran mig. Ja. Så jeg bedre kan se, hvad der foregår, og så på den måde har jeg lidt bedre input til det. Ja. Men altså, jeg følte i hvert fald, det var meget lærerigt det at komme ud på banen, hvor der lige pludselig er noget plads. Altså, man selv skal ligesom holde spor og styre og sådan ting, ikke? I modsætning til, hvis man er på sand eller på pushing track, hvor man ligesom har rails. Ja, men det er jo mere, det er jo meget indsporet, altså det er jo nemt, kan man sige, at følge rundt. Ja. Og på græsset, som du selv siger, så har du mere plads for hesten. Den er også mere opsporet, den har også selv mere plads til at flytte sig på. Ja. Og derfor skal man være mere selv opsporet, at man selv holder styr, når tingene fungerer. Ja, men det var super fedt. Det var spændende og lærerigt og meget glad for det. Ja, men det kommer du langt på. Altså, det er helt sikkert. Ja. Når du prøver det lidt flere gange og lidt mere, så begynder du selv at få føle, at det kan du det her. Så kan man starte på at sætte farten lidt op og prøve lidt flere ting, og så lige pludselig sådan. Kan du se, så sker der ting og sager. Lige pludselig, så kan man så småt redde. Ja. Jamen det er fedt. Jeg kommer gerne igen. Det er godt. Det var meget godt. Ja, det var meget godt at følge lidt op på det. Absolut. Så cool. Skal jeg takke for? Selv.